Jeg dukkede op her i stallen hos Anne Van Olst, ja. Og så mødte jeg faktisk Charlotte Hering. Ja. Og jeg har faktisk lige set en opdatering her forleden, jeg tror det var i går, at nu er hun snart ved at være på vej hjem. Kan du ikke fortælle lidt om dit ophold hernede? Fordi du har været her sådan lidt længere end sådan lige et almindeligt træningsophold. Ja, det må man sige. Jeg har været nede i snart 7 måneder, og det har været rigtig godt, synes jeg. Og hesten har udviklet sig rigtig meget, og især ja, de to unge, som jeg har. Der var 5, da vi kom herned. De kunne ikke rigtig noget, og de har bare simpelthen rykket sig helt vildt. Især de sidste par måneder her, hvad jeg siger, efter nytår. Der har de virkelig, virkelig rykket sig, og er nu så småt ved at være klar til noget lille tur. Men ja. Ja, det er jo for tidligt. Det er lidt for tidligt nu. Ja, hvis de lige blev inden 6. Så, og min hoppe, som jeg havde haft et problemer med, eller hun blev meget varm i chancemangerne, hun er også næsten ved at være Grand Prix klar, så det ja. Så udviklingen, og så har vi jo Buffe her. Han spiser sig i form. Han spiser. Ja. Han spiser sig i form. Han kræver ikke så meget træning. Nej, han går også rigtig fint, ja. Synes jeg. Men ja. han er sådan rimelig ukompliceret. Og hvad planer har du med ham nu her? Jamen lige nu ved jeg det faktisk ikke, fordi nu skal jeg jo hjem her i næste uge, så jeg har sådan lige sat det lidt på hold, for jeg nu vil lige hjem og få flyttet alle hestene og mig selv og alting, og så må vi se. Jeg ved ikke, altså planen var egentlig Hagen, men jeg har ikke lige fået talt rigtigt med Helle og Natalie om jeg kommer med der eller hvad, men det, ja, det må vi se. Men det kunne være en spændende, spændende sæsonstart, ja, kan man sige, præcis. Og ligge ud der. Så det, ja, så må vi se, hvad. Og hvordan har fuldtids hollandske liv været, når du nu? Det har været godt. Ja. Det har været travlt, synes jeg, med lange dage og sådan noget, fordi man jo har nogle andre rutiner hernede, og man skal jo altid indrette sig lidt, når man kommer et nyt sted hen og sådan noget. Så, men jeg synes, det har været rigtig godt, men det har været travlt, og ja, vi har ikke ligget på en lade side. Vi har jo trænet flittigt, ja. Og man altså stadig har hesten også haft mulighed for at komme på fold hver dag og gå i skridtmaskinen. Og så du har haft nogle af dine gamle rutiner med, ja, fra Danmark, ja. Så du ligesom kunne. Ja. Det har prøvet så vidt muligt omfang af, at de altid er ude 3 gange om dagen, at de bliver reddet eller lanceret eller et eller andet, så går de i skridtmaskinen, og så går de på fold, ja, hver dag. Ja. Og nogle gange går de på enten løbbånd eller vandløbbånd eller et eller andet, så lige er, ja. Har du haft en groom med hernede? Eller? Ja. Det har jeg. Desværre så fik hun lidt hjemmevæg efter halvdelen af tiden, så hun var ikke så gammel, så det, ja, jeg tror, at hun vidste ikke helt, hvad det gik ud på, og var ny i det og sådan noget, ja. Så hun fik meget hjemmevæg og ville, ja, gerne hjem efter de der 4 måneder, tror jeg. Så lige nu så har jeg så en hollandsk pige, som har hjulpet mig de sidste par måneder. Ja. Så det er rigtig godt. Ja, det er nødvendigt med 5 heste og for hele dagen, ja, til. Ja, det må man sige, og især fordi også, at hvis jeg er afsted, for eksempel har været til et stævne eller et eller andet, så har der jo også været nogen, der skulle passe hesten herhjemme, så det, jeg har jo ikke dem alle 5 med, så derfor så, ja. Det er klart. Så det har været rigtig godt, synes jeg. Det er nødvendigt, hvis man skal få det hele til at, ja, at hænge sammen. Ja. Så jeg har ikke været særlig meget hjemme, vil jeg sige. Men vi glæder os jo helt vildt til at se dig på Franco, fordi dem, vi har jo lige sådan snus godt til jer, så vi glæder os rigtig meget til udendørssæsonen, ja, igen. Ja, det gør vi. Vi glæder os rigtig meget. Han ser meget frisk og glad ud, ikke? Jo, det gør han, og han ser ud som om han trives. Han er stort trives. Altid meget afslappet. Han er godt tilfreds med, bare der er mad, så er bare han der tilfreds. Er mad. Ja. Når han er inde i sin boks, så er han altid rolig. Når han er ude, så er han klar. Så det er dejligt. Jamen, velkommen tilbage til Danmark lige om lidt, jo. Tak.